på lille opgaven, hvor jeg fyrer mig og kæster her sammen med Elvis. Så fik I da i hvert fald sat musikken i gang denne her mandag eftermiddag. 4:04 efter vejrudsigten. Hej middag og på eftermiddag, og velkommen til Svende Musikradio. Den nye radiostation i Aarhus, der sender direkte fra Banegårdsgade i Aarhus, på hjørnet af Parkeri og Banegårdsgade på Espresso House. Kom ind forbi og få et stykke kage og en kop kaffe, og hør og se, hvordan man laver direkte radio, og hør om den nye radiostation, som havde premiere 1. september sidste år. Nu skal vi tilbage til den til fortsættelsen af Simmen Bagsvende Musikradio, en 56-årig transkønnet Michelle. Dette års skema på Vejle Fri og Efterskole, ja, så blev vi vist rundt til, hvor vi skulle bo. Jeg skulle bo over på annexet sammen med en masse drenge. Alene det var skræmmende og frygteligt, fordi det var ikke sådan, som jeg følte, jeg var indvendig. Og det var ikke sådan, som jeg ville have, at folk skulle betragte mig. Men der var ingen vej udenom, op ad trapperne, hen ad gangen, ind til det store værelse, et firemandsværelse. Og ja, der blev jeg så fik jeg lov til at pakke ud og hilse på de andre elever, og så var aftensmad og fællessang, og så kørte min far hjem. Det var skræmmende. Jeg skulle være alene op på værelset og sammen med de drenge, som lavede de frygteligste jokes og vitser og så videre. Og jeg lå bare der og tænkte, hvor er jeg havnet? Det her, det ender helt galt. Dagen efter om morgenen hen til morgenmaden, hvor vi måtte stå og vente på, at døren gik op, og så ellers gåsegang hen til vores pladser ind i spisesalen, hvor der så blev serveret morgenmad, og så var jeg efter morgensang, og så begyndte undervisningen. Det var svært, for jeg var jo spastiker ved siden af, så jeg havde svært ved at følge med. Jeg glædede mig til, at det blev frokost og eftermiddag, hvor de kreative fag, som sløjd og sport og idræt og andre ting, begyndte at se dagens lys. Det havde jeg egentlig ret godt med, og da det var færdigt, ja, så var det hen til grilleren. Der var en lille grillbutik, en griller lige i nærheden, hvor vi kunne mødes og spille og, ja, og have det rimelig sjovt. Tiden gik, og i starten var det okay, jeg begyndte at få nogle venner, men de kunne godt de mærkede, at der var et eller andet, der ikke rigtig stemte overens med mig, og begyndte at træne mig og mobbe mig på min feminine stemme, min bevægelse og så videre. Drengene, jeg boede sammen med, begyndte at blive ondskabfulde og træne mig og kaste mit tøj ud og gemme mig buksevand og ja, drillede mig og mobbede mig, hvilket gjorde mig ensom og alene og meget ked af det. Det var en frygtelig og utrolig hård oplevelse. Vi snupper lige et stykke musik. The best radio on the web. Swan Music Radio. Can wait, we're only watching the skies, hoping for the best but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces
losing our leaders. We're getting in tune. The music's played by the madman. Så vil jeg her med Forever Young i en 2018 udgave 20 minutter i 4 direkte radio fra Espresso House på Banegårdsgade i midten af Aarhus hele vejen frem til klokken 18. Kom ind forbi og få en kop kaffe og et stykke kage og hør om den nye radiostation og se hvordan man laver direkte radio på det her lille intime studie på Espresso House. En hyggelig mandag eftermiddagsstemning er derude på Parkeri og Banegårdsgade og over ved Banegården denne her mandag eftermiddag. Så kom ned forbi og vær med og hør om hvordan man laver radio. Men din stemme bag mikrofonen her, ja, det er Michelle Aure. Jeg er transkønnet, og jeg er 56 år. Og her skal vi tilbage til portrættet netop omkring stemmen bag Svane Musikradio. Pigerne synes jeg var sjov og interessant, fordi jeg havde lysere stemme end de andre drenge, og mere feminine bevægelser, så jeg blev kædt ud i alt muligt forskelligt, og gjort til grin og åben skue for alle. Så en aften oppe, da vi gik en time før vi skulle i seng, oppe på værelset, var en af drengene, jeg kom hen og sagde, hvor sød jeg var, og nu skulle jeg bare ligge stille, og de andre drenge holdt mig fast, imens han hoppede om på mig på ryggen. Og ja, så rukkede han ned i håret på mig. Jeg kunne tydeligt mærke, da det kom, og det føltes klamt og vådt og ulækkert. Jeg fik også at vide, at hvis han nogensinde sagde det her til nogen, så ville jeg banke de største bank i hele mit liv. Så hoppede de af mig og lod mig være og grine og læser bare til at sove. Jeg lå og græd lige så stille på mig selv. Lige stille på toilettet. Prøver at vaske det her vildt stads af håret. Det lykkedes at lave mig tilbage, og havde svært ved at sove den nat. Morgenen efter, ned ad trapperne, ud i det store område med masser af stiger. Det var den længste tur hen til spisesalen. Jeg rystede. Jeg havde det virkelig skidt. De andre elever grinede og mobbede mig, og kunne jo godt se, at der var noget galt og lidt
sagt til mig, nå, hvordan har vi det så i dag? Har vi så godt? Jeg skyndte mig bare at sige, ja ja, selvfølgelig har jeg det. Jeg var ved at simpelthen at bryde sammen. Jeg måtte at holde det i mig. Ingen må få det her viden. Sat mig ved morgenbordet, prøvede at få noget at spise, men det knib. Fik et enkelt stykke brød ned, og en kop kaffe. Jeg skyndte mig udenfor, og den dag holdt jeg mig meget på mig selv. Snakkede ikke rigtig med nogen, og havde det så skidt og frygteligt. Og som det ikke var nok, ja, tro det eller hvad, så gjorde de det igen. Om aftenen, næste aften, de skiftede ud og skyldte af det hvide stags, der klistrede. Det blev ved i 14 dage. Hver gang måtte jeg ud og kaste op. Hver gang måtte jeg gør alt, hvad jeg kunne, for andre ikke kunne, i andre liv ikke kunne mærke det. Det var hårdt og frygteligt. Så var der sporten hen i den store hal. Pigerne den ene vej, drengene den anden vej. Jeg kunne ikke klæde om. Jeg havde klæde om overfor en nægtede af, så jeg havde mit sportstøj på. Op ad ribberne kunne næsten ikke holde fast. Læreren skubbede på. Det gjorde ondt. Mine fingre var ved at glide af ribben. Jeg var bange for at falde. Lykkedes at komme ned igen. Så skulle vi op og hoppe på hest. Hvor jeg simpelthen var ved at falde ned flere gange. Balancebommen, der var jeg også ved at falde. Læreren sagde, kom nu, du kan godt, og tag dig sammen, og sådan noget. Det var frygteligt nedværdigende, samtidig med at se de andre bare kunne, alt det, man ikke kunne. Til sidst kunne jeg ikke holde det. Jeg havde så mange smerter og så meget mareridt, og det gjorde så ondt, så jeg fik fat i en eller anden, som jeg havde bedst med. Jeg kaldte ham til siden, og med grædende øjne og med rystende stemme fortalte jeg, at jeg både var det der sværstik, og havde svært ved gymnastikken, og at drengene over i annexet, hvad de havde gjort imod mig, og en mobning, der fandt sted, fortalte ham lidt om, hvad jeg følte indvendigt, som jeg ikke kunne give udtryk for, og vidste ikke, hvad jeg skulle kalde mig selv. Han blev meget stille, og kiggede på mig med store øjne. Kom over, trøstede mig og sagde, at han syntes, jeg skulle gå op til forstanderen dagen efter. Det gjorde jeg. Selvom det var hårdt og det var svært, så skulle der ske en stopper for det her. Jeg bankede på døren og kom ind og satte mig ned med græden. Øjne og svævede stemme, fortalte jeg,